fordi man kan sidde udenfor og spise, fordi der er godt vejr, og de kan slappe af. Det er dejligt, at vi bor tæt på legepladsen her. Man lærer mange at kende. Man kan måske også, hvis man er 9-10 år, så kan man få deres telefonnummer eller noget. Og der er gode steder, hvor man kan gå omgang. Jamen, det er jo simpelthen bare super, så man kan få lov at være med ens børnebørn. Det er jo helt perfekt.